Hvad kommer her bagefter LC2 eller? Hvad skal hun ryge om et kvarter? Hvad skal hun ryge om et kvarter? LC? Det var så fordi, der er så mange af de her. Jamen, siger du, der er pause? Nå, men det kan godt være så mange starter. Ja, så er det jo. Hun har fløjt. Nå, men det er da luksus her i Gisle, der ser du slet ingenting. Ja, de er uden papir op. Nej, det har de ikke. Start nummer 7, Stine Ellemann Andersen, er så klar for opvarmning. Og det ved jeg, der var rigtig mange, der hele tiden, hvor vi skulle rende over til under 13 for at finde ud af, hvor folk skulle starte. Så der var så ikke nogen papir nogen steder andet derovre ved staten. Og så er der altså langt nede fra parturen. Der er man lige at gå i kop, hvad nummer man er. Ja. Men det plejer vel altid at ligne det? Nej. Jeg har startet over en gang, og der var helt ingenting. Det var så lukket. Nej, det der med, det plejer kun at være der, hvis man skal rende hver gang. Ja. Og den her gang fik de lov at varme op på en bane. Det så plejer man på pløjmarken. Og det er også derfor, der er folk, som bliver ikke startet. Goddag. Hej. Hej Tommy. Hej Tommy. Hvad? Goddag. På vej mod Blære. Ja. Så var hun spurgt mig, hvornår jeg skal starte? Jo. Og så siger hun, hvor mange var der i klassen? Jo, de stod med alle de der linjer der, fordi hesten de har jo denne så mange navne. Ja. Så der er nok, ja det havde jeg jo ikke rigtig kigget efter, det kunne jeg ikke bare. Ja, så det vil jeg ikke have gjort noget særligt. Og det tror jeg nok, at rytteren de godt kunne tænke sig at have startet listerne. Ja. Altså, selvfølgelig har der sket nogle ændringer, så man ligesom har guidet lidt ind. Jeg har jo selvfølgelig undersøgt det hjemmefra, men det er jo ikke alle, der har mobiler på live overhovedet. Tommy, hvor speaker du ikke? Det ved jeg ikke. Nå. Jeg har da aldrig set dig sådan gå frem og tilbage. Kan du gøre noget, hvis speakeren lagde op? Overhovedet ikke. Det er slet ikke. Det er så ringe, vi har kigget på. Det er sådan, man skal tænke. Gør det. Vi håber, de passer tiden. Jamen prøv lige at høre, hvor han skal hen og speak. Tommy, hvor er det, du skal hen og speak næste gang? Vejle og Holstebro. Og Herning har også de spurgt. Ja, og Purp kan ikke bruge ham. Nej, og det er til Lundborg. Det er eneste tidspunkt, vi kan bruge Tommy. Det er nemlig, når de skal have en styrke. Og dengang du gerne vil ind i, hvad hedder det? Jamen, han kan kun være speaker, hvis de ikke kan finde andre, så kan de bruge Tommy. Ja, ikke også? Jo, hvis de ikke kan finde andre. Hvad fanden er for noget? Og du er så god til at speak. Er der ikke nogen af jer, der er i bestyrelsen? Derovre, der kan sige noget? Ej, jeg er ikke i bestyrelsen. Det er også helt vildt sjovt. Vennerne, de siger tak for en god tur til EM i Herning, og vennerne gjorde vennerne med at pisse den sten, de betalte bussen, dem her bøvl til billetterne. Der var jo ikke bøvl, de gjorde det til bøvl. Den er bare ligger den hus der. Ja. Jeg ringte derned, jeg skulle bruge så mange billetter. Jamen, der sendte hun en kontonummer og sagde, kan vi ikke reservere dem et par uger? Jamen, det kunne ikke lade sig give sig. Så jamen, så må du fandme sende mig, når jeg kan få det. Får min mail, så blev sagt, at anden ende. Nå, for helvede, er det dig, Tommy? Mange skal jo reservere. Ja. Så kan vi så pludselig godt reservere. Men det er jo venner, der har lavet turen. Så det var...
på den lidt mere faste afstand, hvor Og det var ikke kun for medlemmer til at starte med. Ja. Og til søsken måtte ikke engang komme med. Der var en masse ballade. Til så blev det så sådan, at mor og far godt måtte komme med, selvom de ikke var medlem. Så havde vi 2 piger, som var gamle medlemmer i klubben, som egentlig havde fæseskole for. Så meldte sig ind i klubben igen for at komme med på turen og være sociale.